Det var en solrig dag på Sansegården, hvor Karl og Carla, de to nysgerrige dværggeder, besluttede at tage på eventyr. De elskede at udforske nye steder, og i dag glædede de sig til at møde de bløde og venlige alpakaer. På Sansegården blev de mødt af den dejlige duft af friske blomster. Se, Karl, derovre er alpakaerne, råbte Carla begejstret, mens hun pegede mod en gruppe søde, pelsede dyr, der græssede fredeligt. De gik hen til alpakaerne, som straks kom hen til dem. Hej små venner, sagde en af alpakaerne med et venligt blik. Mit navn er Frederik. Hvad bringer jer på besøg på vores fold? Karl og Carla præsenterede sig selv og fortalte om deres eventyrlyst. Frederik smilede og sagde, vil I med til vores favoritsted? Vi har et hemmeligt sted, hvor de bedste græsplæner er. Spændt fulgte Karl og Carla efter Frederik, mens de hoppede og legede. De kom til en smuk eng, hvor græsset var grønt og saftigt. Her kan vi lege og spise, sagde Frederik, og de begyndte at græsse og lege sammen. Efter at have spist en masse græs, besluttede de at lege en leg. Alpakaerne var lidt tilbageholdende, men Frederik foreslog en skattejagt. Vi gemmer nogle små skatte rundt omkring, og så kan I finde dem. Karl og Carla elskede ideen, og de løb rundt og ledte efter de skjulte skatte, som bestod af farverige bånd og glitrende sten. Hver gang de fandt en skat, sprang de af glæde. Se, Carla, jeg fandt en blå sten, råbte Karl, mens han stolt viste sin præmie frem. Da solen begyndte at gå ned, satte de sig på engen og kiggede op på den farverige himmel. Det har været en fantastisk dag, sagde Carla. Jeg elsker at lege med dig, Frederik. Og jeg elsker at have nye venner som jer, svarede Frederik med et stort smil. Husk, at I altid er velkommen til at besøge os. Da det blev tid til at tage hjem, vinkede Karl og Carla farvel til Frederik og de andre alpakaer. De gik med glade hjerter og mange minder fra deres eventyr. Og da de lagde sig til at sove den aften, drømte de om at lege på engen med deres nye alpakavenner. Godnat, sagde Karl og Carla. Må jeres drømme være fyldt med glade eventyr.